så er det Helnes. Og det er fantastisk solskin. Forholdsvis varmt. Vandet er ikke mere end lige omkring 7 grader. Men der er ikke noget vind. Så jeg driver forholdsvis langsomt, og det er lidt svært ved at fladfiske. Men ja, vi må prøve at se. Jeg skal måske finde nogle andre løsninger. Når det går fremad med fiskeriet, to rigtig flotte fladfisk. Og så er der bil igen, kan I se derovre. Så. Fladfiskespot her.